Når hendes majestæt dronningen fejrer sin fødselsdag den 16. april, så er det altid en stor begivenhed. Danskerne strømmer til Amalienborg for at lykønske dronningen. Og skulle de finde på en gave til hende, så er der flere gode bud. Måske et stykke tøj. Et stykke normalt tøj. Jeg synes aldrig, man ser hende i andet end fint tøj. Så måske et par afslapningsbukser. Tænker jeg kunne være rart til hende. Toiletpapir. Fordi at, jeg tror, hun har, hvad hun mangler. Men toiletpapir, det, det har man aldrig nok af. At den smilende dronning er populær i befolkningen, det er der slet ingen tvivl om. Jeg kan rigtig godt lide dronningen. Jeg ser altid meget frem til at se hendes nytårstaler, og jeg synes, hun er en rigtig god dronning. Jeg synes, hun er en prægtig dame, der gør sit job rigtig godt. Ja, hun er helt fin. Jeg synes, hun er en pragtfuld dame. Dygtig dame. Jeg synes, hun er helt fantastisk. Meget inspirerende og super god dronning for Danmark. Jeg synes, hun er meget, meget cool. Jeg ved det. Hvad synes du? Tillykke med fødselsdagen. Tillykke, dronning Margrethe. Tillykke med fødselsdagen, dronning Margrethe. Jeg vil gerne sige ja, tillykke. Tillykke. Ja, fyr den af, dronning Margrethe. Tillykke. Jeg vil gerne sige hjertelig tillykke til dronning Margrethe. Jeg håber, hun får en rigtig god fødselsdag. Og hendes familie fejrer hende, men det er jeg sikker på, at de gør. Ja. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.